flashbang. Deploying flashbang. Throwing a grenade. Oh, nice. I got him. I don't know the... Det var mig. Nå. Lukker de af sig selv? Det er i hvert fald. Det er egentlig ikke. Lukker døren af sig selv? Der er en henne. Det kan jeg ikke, mand. Fire in the hole. Grenade out. Nej, du er endda inde til venstre, ja, eller noget? Det er det, jeg siger, døren lukker ikke sig selv.